Så man kan sige, hvis man lige pludselig får en lukkeregel for nogen, en del af sådan en restaurant, så kan man sige, så kan man enten prøve at få dem indenfor, der sidder højst sandsynligt ledere nogle andre, så der vil ikke være plads. Så man faktisk bliver nødt til at smide sine gæster ud. Man vil højst sandsynligt ikke bare gå ud og repetisere dem, eller til og med noget andet. Så man vil til at skulle skabe en ny booking-rutine og komme til at lade sig, at man booker et bord udenfor, så skal man til at skabe en ny bagkant, og man skal til at skabe en ny regel, og man skal til at skabe en ny flow. Man skal sikkert også pakke sin udservering helt væk. Jeg tror, I tænker ikke, den får lov til at stoppe. Så det vil sige, at midt i vores service, midt på en aften, en lørdag, hvor vi højst sandsynligt har fået både ude og inde, så skal vi til at få folk ud, pakke sammen, og så stadig have gæsterne inde, hvor vi skal servicere. Det vil ødelægge hele dynamikken, både for dem, der sidder indenfor, og dem, der sidder udenfor. Vi vil kunne have et seat udenfor en aften, hvor man normalt måske godt ville kunne nå at køre to hold af gæster igennem på en aften, hvor der er nogen, der måske går lidt tidligere, der skal i teateret, eller kommer de syv eller noget tredje, og så kommer der nogle af dem, der godt kan lide at komme ud både at spise sent, men også være ude sent og nede basinene til senere. Og der vil vi nok i høj grad få klip af det sidste, så det vil være overbeholdt. Dem, der gerne vil tidligere hjem eller har en bagkant og spise udenfor lidt pludselig. Det vil jeg nok godt kunne estimere til omkring 10% nedsætning i vores årlige indkomst. Og fra restaurant til restaurant, så der jo taler om millioner. Jeg synes jo, man mister meget charme. Jeg synes jo, når man selv tager rundt i Europa, så ser man, at der er mange fodsteder, som inviterer det her byliv ind og lever på det, der har det som en turistattraktion, har det som noget, man egentlig opsøger, fordi man gerne vil opleve en kultur, man vil gerne opleve en stemning, og ved at vi som hovedstaden i Danmark og København går ind og lukker ned for en del af nattelivet efter kl. 10, og en del af det at være ude og være sammen i de senere timer, synes jeg, altså det kan være altudlæggende for brandet København og for tiltrækningseffekten for turisme, så vel lige så meget for de lokale. Jeg tror altså, at vi skal nok samles andre steder, så bliver det bare ikke under ordnet forhold på restauranterne. Vi skal nok finde hinanden, jeg er sikker på alligevel, om det så bliver hjemme af hinanden, eller om det bliver noget plak, eller om det bliver ude på gaden. Det kommer bare til at ændre hele billedet af hvordan København er, fordi at det bliver ikke under lige så hyggelige og kontrollerede forhold, tror jeg. Jeg tror simpelthen, at det fjerner hyggeligt og stemningen, og vil ødelægge et meget stort erhverv, også som turismen er, og for Danmark.